Her står jeg med et indertelt fra Isabella af, og inderteltet det er jo, hvis vi har et annex, som vi har her, og gerne vil måske lige lave et par ekstra sovepladser, jamen så kan man montere inderteltet her, og det gør man sådan set meget let. Så kan vi lige se her, sådan her ind, og så har vi åbningen her foran, og så har vi ellers nogle stropper her, som vi skal have monteret. Og der har vi herinde. Kan vi lige have. Monterer vi hen over overlæggeren her. Og så har vi en med herover til den ene side her. Sådan her. Kan vi lige spænde den her opad. Sådan her. Så skulle vi også gerne have en herover til den anden side. Det var vi her. Sådan der. Og så har vi til fronten her også. Monterer vi her i midten. Sådan. Og vi har en til den ene side herover. Sådan. Og så har vi en herover. Også. Sådan der. Og så kan vi lige spænde stropperne til her, så vi får den til at sætte, som vi gerne vil have. Sådan. Og den anden side over også. Sådan her. Og så har vi faktisk en fin ekstra soveplads, hvis vi nu skulle få gæster, mens vi er på camping. Sådan her. Og der er lige mulighed for med et par stropper her. Og binde op her, så man har åben herind til. Sådan her. Og så har vi, ja, som man kan se her, lige plads til, at man kan have en luftmadras, så man sagtens kan sove to personer i sådan et indertelt her.